du undrer dig over, eller spørger, hvorfor jeg som læge er interesseret i vand. Som læge skulle vand være det, vi er allermest interesseret i virkeligheden, fordi 70% af lægemidlet består af vand. Så det er jo et meget, meget spændende emne overhovedet at se på, hvilke egenskaber har vandet i kroppen. For det har mange egenskaber. Mange sygdomme kan helbredes med vand. Det må man jo ikke sige for vores tåbelige EFSA-lovgivning, som nu forbyder os at hævde, at dehydrering kan helbredes med vand. Hvad siger du? Dehydrering? Ja, dehydrering, altså væskemangel, det kan ikke helbredes med vand. Det må man ikke hævde ifølge EU. Det er jo et tydeligt eksempel på vores kosttilskudslovgivning, som er helt hen i hampen. Men vand er i sig selv utroligt spændende. Jamen, masser af ældre mennesker, de bliver konfuse, de bliver svimle, de får højt blodtryk på grund af vandmangel. Altså, det er den hyppigste årsag til hovedpine. Det er vandmangel. Noget så simpelt som vandmangel. Så hvis man drikker for lidt, så får man en masse små problemer. Man skal naturligvis heller ikke drikke for meget af den. Fordi tror man, at 4 liter er bedre end 2 liter, jamen så begynder man at skylle mineraler ud. Så man skal finde en balance. Mm-hmm. En passende balance. Ja. Men vand har jo mange andre egenskaber, som men der er nogen, der siger, at man kan faktisk oplære hukommelse i vand. Ja, og så er vi over i det mere spooky. Hvad mener du med det? Jamen altså, det er jo ganske spændende, fordi en kemiker vil sige, at det ikke er noget vrøvl. Vand er vand. Og det vil en fysiker vel også? Og det vil en læge også. Der kommer også vidnesbyrd frem om information i vand. Men det er sgu da mystisk. Jamen, det er mystisk, og der er jo heller ingen, der fatter, hvad homøopati går ud på. Men fysikere har alligevel et vist clue. De har alligevel en vis fornemmelse af, hvad er det, der foregår. Og der taler vi netop om denne klosterdannelse, altså klyngedannelse af vandmolekylerne i vand. Vi almindeligt dødelige fatter ikke en meter af det, men man må sige, at det har alligevel festet så meget tillid i nogle befolkninger. Der er jo læger, som er uddannet i det her over hele verden. Jeg skal ikke selv på nogen måde gøre mig til ekspert i homøopati, men jeg vil på ingen måde udelukke den store viden, som mange læger har. Den er jo 100 år gammel, og mere end det, før, hvor Hahnemann lavede de første teorier om det. Og i dag er man begyndt at spekulere lidt på netop denne hukommelse i vand. Vi skal selvfølgelig ikke lappe alt muligt sludder i os, men vi skal være åbne over for, at der i en så umiddelbart simpel væske som vand kan være egenskaber, vi ikke kender. Ja. Og derfor skal vi sørge for, at det vand, vi har, det er rent. Mm-hmm. Det er uhyre vigtigt, at der ikke er forurening i det. For jo mere forurening der er i vand, des mere klyngedannelse er der i vand. Og disse pesticider er vildt fremmede molekyler. Det er molekyler, som vi ikke kender naturligt. Kroppen ved ikke, hvad den skal gøre ved dem. Den har ikke nogen genetisk erfaring med, hvordan den skal håndtere disse molekyler. Det er jo patenterede, opfundne kemikalier, som den kemiske industri har forsynet landbruget med. Og det vil sige, at vi kender heller ikke den forsvarlige mindste dosis på det. Der er jo kemikalier, som er blevet sprøjtet med, som ikke har eksisteret i ret mange år. Og det vil sige, at vi aner ikke, hvad 50 års påvirkning af en befolkning vil betyde for en sådan indtagelse af minimale doser. Vi ved det ikke. Mm. Det, som jeg blot understreger igen og igen, det er, at vores manglende viden må ikke få os til at sige, sikke noget sludder. Nej, absolut ikke. Det er der mange, der gør. Fuldstændig enig med. Det er der mange, der gør. Ja, jeg er dybt kritisk, men jeg er enig med dig. Vi bliver nødt til at holde øjne og ører og næse og mund åbne for alle de her mærkelige ting. Ja. Og det kan ikke nytte, at man fra myndigheds side definerer vores drikkevand som værende rent. Det er man tilbøjelig til at gøre. Man er tilbøjelig til at sige, jamen vi er nødt til at hævde, at vores vandhanevand er rent. Den går ikke, når det ikke er rent. Nej, og derfor køber folk det her mineralvand. Så køber de mineralvand på plastflasker. 2,5 liter for 10 kroner. Og det er jo meget værd. Det er vanvittigt. Det er vanvittigt, ja.
Det er meget værre. Ja. Så hellere at drikke hanevand. Helt klart. Men ja, helt klart. Hvorfor? Fordi det er, du har alle mulige plasticider og talater og skidt og møg fra sådan nogle plastflasker. Det skal du ikke have. Er det rigtigt? Jamen helt klart. Ja. Altså, der er lavet masser af de der undersøgelser, som viser, at hanevandet det er bedre end hvad der er på plastflasker. Så brug hanevandet, men rens det. Så det vil jeg sige helt klart. Så man i hvert fald får pesticidrester væk, og dermed har man også bakteriologisk klaret frisag, sådan så man godt kan bruge vandet, selvom der skulle være en lettere bakteriologisk forurening af drikkevandet i et område. Godt. Den synes jeg, vi skal skåle på. Ja, men det synes jeg i noget rent vand. Ja, vi skåler i rent vand, ja. Og tak fordi jeg måtte komme forbi og få en sludder om Velbekomme. rent vand. Ja.